På landsplan er over 21.000 blevet ledige her under coronakrisen. Men hvor mange af dem kommer egentlig her fra Fredericia? Vi følger det jo meget tæt, så vi kan se i hvert fald, at der har været en tilgang også af ledige her fra december til januar med faktisk hele 180 personer, og det er jo ret mange. Vinterens smittestigning spiller en stor rolle i de nye stigende ledighedstal. Sæsonkorrigerede ledighedstal, de er jo noget usikre på grund af den her covid-19, så det kan man ikke sådan helt med sikkerhed sige, men jeg vil sige, der har jo været en tilgang af ledige her fra december til januar, også i Fredericia. Nu håber vi jo bare, at der kommer en genåbning snart, og at det begynder at lysne og se bedre ud, så vi også kan få nogle flere mennesker i arbejde. Vi kan se, at det går den rigtige vej, når vi ligesom kigger sådan dags dato, så det er begyndt at gå den rigtige vej. De landsdækkende tal viser, at det er især brancherne hotel og restauranter, der er hårdt ramt. Samme tendens gælder også i Fredericia. Ja, det er det. Det er det. Det er jo de brancher, der er lukket ned, og som jo også håber på at åbne op her. Så det er også derfra, at vores ledige kommer fra os. Landet er nu i gang med en genåbning inden for flere områder, som også har betydning for ledigheden. Jamen, det har en kæmpe stor betydning. Vi er jo meget afhængige af vores erhvervsliv og vores virksomheder, der ansætter folk. Nu er der jo på trods af den stigning her fra december til januar, der er jo trods alt stadigvæk mange åbne stillinger, man kan søge. Og det er lidt forskelligt, hvilken branche der er ramt. Men det er klart, at når der bliver åbnet op, selvom det er gradvist, jamen så vil vi også se en positiv effekt på ledighedstallene her i Fredericia. Hos Jobcenter Fredericia arbejder man hele tiden på at hjælpe de ledige i en svær tid. Vi har løbende åbne jobstillinger, som vi formidler til vores ledige. Faktisk kører vi et webinar eller en lille digital jobmesse hver 14. dag, hvor der løbende er mellem 60 og 80 stillinger. Og det er på baggrund af den opsøgende indsats, som vores virksomhedsservice laver, blandt andet med servicekald. Så det er jo, der er stadigvæk rigtig mange stillinger at søge, og vi har også jobs tilbage fra virksomheden, hvor de gerne vil have nogle medarbejdere.